Hallo alle sammen, og velkommen til noget, jeg skal præsentere her i dag. Og det er simpelthen et dropshot only gameplay, hvor han får en DNA-bomb, og det er det første i hele verden. Og det kan simpelthen ikke blive mere spændende. Nå, jeg vil præsentere mig selv. Mit navn det er K-Player, og jeg har en kanal på YouTube, som jeg stille og roligt begynder at starte op. Og hvis I har lyst til at tjekke min kanal ud, så kan I gå ned i beskrivelsen. Der er et link til min kanal dernede. Så det skal I være meget velkommen til. Nå, jamen lad mig lige introducere, hvem der spiller her. Og det er en spiller ved navn Nickname. Men han er vild. Han er simpelthen vild. Jeg har set nogle videoer med ham før, og han er simpelthen, han er sgu overpowered. Lad mig sige sådan. Og der er også lidt noget andet, vi skal snakke om, og det er Team Aztec, de har tænkt sig at lave en top 5 inde på deres kanal. Og det betyder sådan lidt, at I kan sende videoklips ind til dem, og det kan I gøre ved at uploade dem til YouTube og linke dem til mailboxen nede i beskrivelsen. Og der står også noget mere information om det nede i beskrivelsen, hvis nu jeg vil have et fulde uddrag af det. Sådan så I kan være lidt med på det hele. Og klippene, det må gerne være sådan noget som quad feed og 5 man on screen, feasting og beasting, sådan nogle sjove ting. Så længe I er sindssygt vilde, så jeres klip, de kommer helt sikkert i top 5. Vi skal også tale lidt om Call of Duty Advanced Warfare. Jeg ved ikke, hvad I synes om det, men jeg synes simpelthen, at det er et glimrende spil. Jeg spillede det et stykke tid efterhånden, og ja, men jeg synes sgu egentlig, de har klaret det meget godt. Jeg vil helst gerne have set noget anden verdenskrig halløj igen, men det blev det desværre ikke til i den her omgang, men man kan jo håbe på, at det kommer næste gang. Men hvad synes I om Call of Duty? Og hvad synes I om de andre Call of Duty? Hvad for net synes I måske er bedre? Hvad for net synes I måske er dårligere? I må gerne skrive det ned i kommentarerne. Bare kom med alt det I gerne vil sige om det. Kan man sige det sådan. Og våbenvis og sådan noget i det her, det er jo også et super glimrende spil, altså. Jeg synes våbnene, de er for fede i det her spil. Og min personlige favorit for tiden, det er en BAL 27 med stock og foregrip på, og silencer. Det er så er den et absolut beast at rende rundt med, hvilket er en god ting. Hvad er jeres favoritvåben i det her spil? Fordi at det er meget rart at vide, hvad I render rundt og synes om tingene også, så det ikke kun er kommentatoren eller dem, der laver videoen, synes og sådan noget. Det er meget godt at få andre meninger på det og sådan noget. Så I må meget gerne skrive, hvad I synes om selve spillet og sådan noget. Og nu kommer han her. Og så fik han kraftet med en DNA-bomb. Og nej, det var jo smukt klaret. Det var simpelthen så smukt klaret med alle de dropshots der, og så fyrer han den sgu af. Nå, men så vil jeg slutte af. Kan I have det derude? Peace.